e-mail, så skal du logge ind med dit pas, dit brugernavn, bare dit Minecraft-navn. Hey, hvad så, Brian? Okay, hvad er det? Vi går herover og holder herover. Ja. Filmer du? Ja. Okay. Hvad så, Bøgsrøv? Hvornår bliver det sendt? Ja, i morgen. Vi live. I morgen? Men, du skal lade være med at dø. De kommer lige... Nej! Kom her og dø foran mig. Sluk det der for op lige nu. Jeg har forkert brugernavn, jeg bruger, så derfor ikke kan logge ind. Kom, lad os bare løbe. Ja, løbe. Du skyder på højre klik og reloader på venstre klik. Let's go. Mm. Let's go, boys. Let's go. Let's go. Let's go. Jeg kan simpelthen ikke logge ind. Nice. Jeg er sindssygt lige nu. Jeg er crazy. Jeg er crazy. Okay, jeg løber hen og står ude foran... apps. Oh, what the fuck? Hvordan fanden var han kommet derop? Oh my god, please. Er ikke flere bønner, eller hvad? Ah, jeg knifede en! Jeg knifede en! Åh, lalalala! Vi har nok holdt så kæft nu, eller hvad? Ja, okay, sorry. Ja, tjerne. Hvordan køber man? Inventory. K. Husk at købe armor. Hvad K? Okay, jeg kan godt lave, jeg sgu. Ja, nu hvad? Jeg køber armor, det er lort. Ved du ikke? Løb, men mener du, at du køber Nova, det er det fucking dårligt. Der er bare aldrig nogen, der lå den her vej her. Hvorfor er bananen? Det ved jeg ikke, løb, man. Der er en der. Der er en. Ej, det er okay, den er rimelig lort, kan jeg så godt lige confirm. Okay, Brian, du kan da også bare grille den, vi kører lidt. Det var planen, du far opgivelsen. Altså, jeg har ikke den der resource pack på, så jeg ser bare alt som kører lidt også. Wow! Okay. Åh, oh, fuck, der var en bagfra. Så jeg spectator freak, jeg spectator freak, kom så freak. Ja, fucking nakker mange i den runde der. You got this, der sidder nogen oppe i apps. Var det ikke der, vi døde fra? Altså, en apps op mod... Jo, fuck, man. Så er der hul i banen, pis, og... Der var en op i apps lige før. Åh, oh, men jeg er ikke engang spectator mode, så jeg skal til at flyve. Altså, i apps op mod, mod CT. Så jeg ved ikke, om det stadigvæk er så langt, ikke? Fucking kæft, man! Var der her? Var der ikke? Jo, man. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Oh, you got him! You got him, brother! Der ligger en AVP, der ligger en AVP! Hvordan er det nu, man dropper? Nå. Ej, jeg gider da ikke have den her. Jeg har den her. Ej, det var en Galil. Fuck. Fuck mig. Skal lige se, om jeg kan spot, hvor de planter. Eller om de planter. Ghost for helvede! Der er en modstander i live. Jeg prøver lige at tjekke over på... Ja, han er B. Hvor kan det B af hende? Har vi vandt? Jamen, du er vandt, eller hvad? Okay. Ja, en incendiary grenade. Nate. Man. Yeah, buddy! Let's go. Kom så. Let's go. Let's go. Hvad for en gun har du? Jeg har en M4. Det er til, at man kan se, hvor mange kills man har, mand. Det tilter mig. Det var højeklik for at skyde. Ja. Altså, hvor spiller vi? Vi spiller på Mindplex. Fed. Hvad fanden? Er du noget? Er du en mand eller hvad for, Abby? Kom så! Jeg døde det igen. Jeg spækker lige dig, Brian. Ja. Du er som sex, jo. Åh, knippet! Holy shit, han rammer godt ham der. Hvor spillede han? Nej, stop Mindplex. Hacking. Åh, oh, man, så smed han en granat. Jeg så den slet ikke. Kom her, man. Kom her. Åh, så går en der. VH. Han sidder bare der og fucking piller sig selv i røven. Hver runde, man. Jeg skal have... Hvad betyder det der 8 ud foran dit navn? Det betyder, jeg er død. Nej, jeg står 5 foran mere. Så det er bare, at jeg er nummer 8 derinde eller sådan noget, jeg ved ikke. I have come to fuck. Where are you? I have come to fuck bitches and chew bubblegum and I'm all over. Det der fucking, hvad hedder det, 1800, tror jeg. Okay. Får vi et drøt ind foran, tjekker op til højre. Der er nogen her op til højre.
Jeg skal bare... De er oppe på... A-side, A-side, A-side! Vent nu, det er jo en mate. Here we go. Nej, han flikkede en første lov. Jamen, vent. Gjorde du sgu. Jeg maler en kriminelle. Hvad sagde du der? Hvad for det? Jeg tror lige, at Rick var racistisk i video. Var det? Nej, det var jeg ikke. Det var racistisk i video. Hvad er det? Hørte du det? Er det højklik for at kaste granat? Han er syg. Ja. Jeg ved det ikke. Jeg er mødt oprindt. Jeg flikker ham der idioten, der sidder og piller sig selv i røven derinde. Okay. Er det bare ild derovre? Har du købt AB? Ja, det er mig, der har smidt det, Rick. Jeg købte scout. Fedt, man. For your eyes only, Rick. Yes. Thank you, thank you. Mens... Oh. De laver jo ingenting. Vi løber ind og nakker dem alle sammen, man. Hvad? Oi. De er ude i midten. Han er død. Den lille isbrød. Er det second mid, eller hvad? Du skal kalde den rigtigt. Ja, der var de. Du skal kalde den, så skal du kalde den rigtigt. For et lortespil, man, jeg ved det. Igen. Hvad er det for at hølle det her? Jeg tror, det skal op på A, før der er en smoke. Der er en smoke! Nej, på A, der kommer en, han løber ud i midten og brænder. Lige foran dig. Det var ikke dig. Var det det? Løb hey, det var ikke brænder, der. Okay, nu ved jeg ikke, hvem jeg flyver efter. Yeah, buddy! Ah, det var freak. Oh man. Jeg lige købt Death Kit. Det er også. Jeg synes, det er mega, jeg elsker, at de lavede så fedt, det her spil. Jeg synes, det er virkelig genialt. Jeg købte en MVP, nu dør de. Flækker vi dem? Ja, det var vi vores standardspot. Ja. Okay, jeg kommer med rundt. Nå, ved du, jeg løber sgu op i apps. Det er rigtig lækkert, den lyd, du laver der, Fabi, med... Ja, ikke? Ja, det er super. Rigtig, det er faktisk, det er fedt. Det er fedt, du tør. Bare ligeglad med, at folk synes, du er fucking klar. Men... Så meget bare, jeg tænkte, hvad server bare er det, I spiller på? Løb igen den smoke! Løb igen den smoke! Løb igen den smoke! Hvad? Har du da mig? Mindflex sidder den. Nej! Nej, hvorfor løb du igen den smoke? Nogle gange også, så kunne jeg godt tænke mig at freak en blavlivet. Det er vi mange, der har det sådan. Hvordan ser det? Nej, godt skudt det der, Brian. Der er en lige bag dig, Brian. Lige bag dig! Lige bag dig! Det er det, siger bag dig. For helvede, så er det. Wow, det er jo en helt ny verden, når man får en ny tekst. Der var også en bag dig. Var der også en bag ved mig? Der var to. Ja, du er to. Ja, rip! Ej, det er fordi, jeg havde teleport hacks. Og de er på vej inden for A nu. Jamen, det er kun en Infinity Hero. Han er vores sidste håb. Han er multi. Hvor er han? Jamen, han dør. Han kan ikke noget. A. One go. Oh. Ej, han står bare nu. Nu kommer han. Nej, de løber væk. De faker den. De faker den! Hvad laver de? Der er ikke nogen, der har bumpen. De er idioter. Det var bumpen. Han gik lige bag ved dem. Ej, hvor er det dumt. Hoi. Hvad fuck laver de? Hvor er det helt forvirret? Ej, hvor er det? Nu står de bare og hader hinanden. Where was the bomb? Fuck, hvor sjovt. Jeg ved ikke engang, kan man overhovedet se, hvor bomben er henne? Og... Jeg ved faktisk ikke helt. Nu løber jeg efter dig, Brian. Jeg er klar til at knife dig, jeg er jo ikke en stik. Det er mig i myggen. Det er mig i hyggen. Det er mig, der er myggen. Øj, der. Ja, ham der han flækkede mig lige ansigtet. Men du rammer bare ikke noget, hva'? Kan du lige holde en kæft? Kan du ikke? Åh, fedt. Der er en lige, så højre. Ja. Fuck. Jeg er flashet. Fuck, var det dig, freak? Hvad? Nej, du er også helt i mig, din idiot! Du er jo idiot, altså. Du er jo helt væk. Kan jeg godt sætte i det til dig? Ja, jeg begyndte i hvert fald til damage, jeg næsten tid. Men jeg synes, det er fedt nok, at vi lige får testet det, for så ved vi ikke skal gøre det. Ja. Ja.
Det er vigtigt. Ah, fedt med flashet. Jeg farver vi. Mig selv der også. Jeg flashede også lige lidt der. Jeg flashede det, vi siger nu. Vi skal bare frem nu, Ben. Vi skal bare frem nu. Let's go! Jeg blev sgu lige flashet der. Get in, mate. Get in, mate. Get in. Get in. Get in, get in, get in, get in. Get in, mate. Get in. Fuck, mand. Han nåede væk. Dum. Ej, jeg skulle nærme ham der. Øj, jeg knæppede dem. Jeg så slet ikke nogen af dem. Jamen, jeg pullede dem alle sammen. Det var no hate, jeg pullede dem alle sammen. Åh, man. Det er så et svært spil. Det er det. Hvor det er rent, der skulle bede den her gang. Det er 700. Det er din meget. Nu er der blevet flashet af det der. Ja. Gar blyt. Jeg flagger hende. Gar blyt. Sikker bjat. Jeg fucker holdet her. Er I klar? Der og der og der. Oh fucking. Alles. Sko. Ej, det er fedt det der. Nu bliver jeg så lille i mig. Jak. Er der liv? Er de alle sammen livet? Jeg ved det. Ej, hvad fanden? Ah! Du plantet af. Den der ikke. Den skal... Åh, det er fyrer! Hvad der fucking ske her omkring? Den skal... Fuck it, der fyrer man! Sådan! Sådan! Get in! Sådan, hvor er henne? Der er en tilbage. Han skal bare nøjfes. Han skal pistes hele natten. Jeg kan ikke skyde ham. Chat is no longer silenced. Ah.